Ja, du. Og ordene. Nå, Olofsen har endelig taget sig sammen. Nej. Tænk, jeg fandt dette lille vers hernede for på gaden. Skrevet med blyant på en lille lap, og det passer, som det var lavet til melodien. Jamen, hvem har skrevet det? Det aner jeg ikke. Jamen, kan man sådan uden videre bruge det? Åh, du. Det er jo kun den ene gang til børnehjemsdagen. Og det er så pænt. Hør en gang. Hjertet springer op på forårets bud. Det er en herlig tid. Luften har en duft, som tager min fornuft. Snart blomstrer kærligheden. Den første forårsdag er fyldt med trylleri. Al verden sætter i med vårens melodi. Hvert år vi ser miraklet der omkring os sker. Men det er hver gang som for første gang det kom. Det første forårsmil, den første hyacint. Nu er vi sluppet ud af vintrens labyrint. Og alle blomster hejser flag, så nyd i fulde drag. Den skønne